Velkommen til video nummer 4 om isomeri på kemi på B-niveau. I den her video der skal vi snakke om optisk aktivitet, og det betyder, at vi kommer ind på polarisering af lys og drejning af lys, og også et lille regneeksempel hertil, og endelig også racemiske blandinger. Så nu skal vi igen kigge på lys, og lys har jo nogle egenskaber, som er vigtige for dets interaktion med kemisk stof. Det er der noget om i andre videoer, og det som det særligt handler om der, det er jo bølgelængden af lyset, altså afstanden fra bølgetop til bølgetop. Og den bestemte jo farven og energien på hver af de fotoner, som ligesom var i lyset. Og den er selvfølgelig spændende i andre sammenhænge, men her der vil vi godt, kan vi sådan set nøjes med at se på, at vi sagtens skal have lys med samme bølgelængder, men vi kigger på nogle andre egenskaber, som kan være forskellige her. Og den egenskab, vi kigger på, det er det, man kalder polarisering af lyset. Og dybest set kan man sige, sådan en lysbølge, der rejser et sted med en eller anden bestemt bølgelængde, der vil den svingning, som lyset laver, den vil jo gå i sådan et plan på en eller anden måde. Så det vil sige, at hvis vi kigger hernede fra, så kan vi ligesom sige, okay, her der går den gule lysbølge ligesom i en svingning, der sådan går op og ned, op og ned. På samme måde kunne man tage en anden lysbølge med samme bølgelængde, så den vil have samme farve, så farven her er altså ikke noget at gøre med at få en farve, man observerer. Og den vil altså så kunne svinge i en anden retning. Og man kunne tage en tredje, der kunne svinge i en tredje retning. Alle de her tre har samme bølgelængde, men hvis man nu så hver af de her lysbølger for sig, så vil man sige, at hver af de her lysbølger, de vil være planpolariseret. Altså svingningen lyset laver ligger i et enkelt plan, og det er selvfølgelig modsat til, hvis man har noget lys, der er upolariseret. Og det er det meste lys, vi ligesom har i vores hverdag. Det er, selv hvis det for eksempel er en laser, hvor at alle lysbølgerne, de har den samme bølgelængde, så kan de sagtens være sådan svingninger i forskellige retninger. Og det er altså det, som er upolariseret. Så i det her tilfælde kunne det være alle de her tre mixet sammen. Det vil give noget lys, der var upolariseret, men med samme farve, fordi bølgelængden vil være den samme i alle de planpolariserede retninger af lys, vi har. Så hvis man nu har upolariseret lys, som jeg sagde, vi havde mest af i vores hverdag, hvordan får vi så polariseret det? Jo, det er faktisk ikke så galt. Man tager noget upolariseret lys, og så finder man sådan et lille polarisationsfilter frem. Og det, som et polarisationsfilter kan, det er, at det består ligesom af nogle sådan, man kan sige, en slags gitre. Og de gitre, de lukker så kun én svingning, et svingningsplan af lys igennem. Så hvis man tog det upolariseret, så ville det altså lukke her for det blå og det røde, og alle andre, som jeg ikke har fundet på at tegne. Kun tillade det gule, der ligesom har svingninger, der passer med filtre eller gitterlinjerne her. De her gitterlinjer er ikke nogen, man kan se, men altså, det skal illustreres på den her måde. Og hvis man så har sådan et filter, så er det selvfølgelig fint, så kan man polarisere sit lys, men hvis man nu tager to filtre, og så sætter det ene i en eller anden vilkårlig retning, men sætter det andet præcis 90 grader drejet i forhold til det første, så er man selvfølgelig i den, med det første filter for polariseret det lys, man nu har sendt igennem det. Så man får en bølgelængde, eller en bølgelængde, men en polariseringslinje, der ligesom kører igennem. Og den anden, der står 90 grader her, den vil selvfølgelig lukke for alle, eller for det lys, der så kommer igennem her. Så det vil sige, at man vil få en sådan helt mørk plet, hvis man gør det her. Og det er jo fuldstændig uafhængigt af, hvordan man egentlig har vendt den første plade her, og hvilket lys man i øvrigt har her, så længe de to plader, man har af polarisationsfiltre, de står 90 grader på hinanden. Og det her, det er selvfølgelig spændende, fordi at kirale molekyler har den egenskab, at de kan dreje lyset. Altså de kan dreje det plan, som den her bølge svinger i. Og det skyldes dybest set bare, at elektronskyen i sådan et molekyle, som er kiralt, den vil selvfølgelig også være kiral. Og i og med, at elektronskyen påvirker det elektromagnetiske felt, som lyset bevæger sig igennem, så vil det jo ligesom ændre på det, fordi at lys er jo elektromagnetisk. Man kan sige, det er lidt ligesom, at en vindmølle, hvis der blæser vind ind på den, så kan vi jo se, at en vindmølle, den er kiral, den snorer altid i den samme retning, når vinden blæser. Så når vinden blæser ind her, så snorer vindmøllen. Og det betyder også, at står man på den anden side af vindmøllen, så vil den vind, der ligesom kommer, den vil være snoet i en bestemt retning af vindmøllen. Hvis vi så tog lavet spejlbillede af vores vindmølle, så vil den selvfølgelig snore omvendt, og det betyder også, at den vind, der ligesom blæser ind derpå, står man på den
bagsiden af vindmøllen, så vil man også kunne mærke, at den snor omvendt her. Så man kan sige, at vindmøllen er lidt ligesom molekylet, der snorer lyset i en bestemt retning, om man vil. Og hvis man gerne vil observere det, så kan man bygge sådan en maskine, som hedder et polarimeter. Og det, som polarimeteret dybest set gør, det er, at det har de her to filtre, jeg omtalte før. Så det vil sige, at det tager lys og polariserer det først og fremmest. Så lader det køres igennem en eller anden opløsning af noget stof, man har. Og hvis der så her er et kiralt molekyle, så vil det ligesom dreje lyset i en eller anden vinkel. Det kunne i det her tilfælde være 45 grader. Og hvis man så gerne vil observere det, så kan man gøre det, at man kan sige, først ligesom måler, hvornår de to filtre 90 grader på hinanden, så havde man jo slukket lys. Hvis man så gør det igen her, så vil lyset, når det nu er drejet af vores stof her i, så vil det jo passere igennem, hvis man bare stiller det som her. Fordi så står det filter jo ikke længere 90 grader på den her bølgelængde. Så det man gør, det er, at man drejer filteret, og så kan man på den måde se, at præcis den mængde, man drejer filteret, må være præcis den samme mængde, som den væske eller den opløsning af molekyler, man har her, har drejet lyset. Så i det her tilfælde, der kan man sige, at vi drejer vores filter 45 grader. Det må så være, fordi lysbølgen er blevet drejet også 45 grader af den væske, vi har her. Og der er det en udmærket ting lige at skille imellem, at der står plus 45 grader her. Det vil altså bare sige i det her tilfælde, at man ligesom drejer højere om. Hvis der har stået minus 45, så vil det være en drejning. Den modsatte retning. Og den her drejning af lys, den kan selvfølgelig også beskrives med en meget fin formel. Den minder uhyggeligt meget om Lambert-Bærs lov. Det vi så selvfølgelig måler her, det er drejningen i grader, så det kalder man alfa. Så det er den, vi ligesom observerer i tilfældet her, som jeg sagde, plus 45 grader. Den vi måler med vores polarimeter. Så har vi en kuvettelængde, ligesom i Lambert-Bærs lov. Og så har vi en koncentration. Og den her koncentration, den er altså sådan lidt i anførselstegn. Fordi man har været fuld den dag, man opfandt den her formel, og så har man opgivet koncentrationen i gram per milliliter. Det plejer jo at være mol per liter, men whatever, vi er jo dygtige kemikere, så vi kan godt leve med, at det er i gram per milliliter her. Det går nok. Og så har man selvfølgelig også, ligesom i Lambert-Bærs lov, en slags konstant, man ganger på her. Og den konstant, den kalder man for drejningskonstanten. Og den er bestemt ved en bestemt bølgelængde. Derfor skriver man lambda her. Hvis man har den bestemte bølgelængde, så skriver man ligesom den bølgelængde, man har ind her. Og den er bestemt ved en bestemt temperatur. Det er til der, så det kunne være 20 grader eller sådan noget. Og den her, den er selvfølgelig specifik for et hvilket som helst kiralt molekyle, man kigger på. Men det er værd at bemærke, at hvis man har for eksempel R-formen af et eller andet molekyle, og vi siger, at det drejer lyset plus 45 grader, altså højere om her, så vil L-formen af det præcis samme molekyle dreje lyset en lige så stor mængde, men i den modsatte retning. Så det vil altså sige, at det vil dreje det i minus 45 grader her. Det er også vigtigt at understrege, at nu sagde jeg, at R-formen så drejer til højre og S-formen til venstre i det her tilfælde, men der er altså ikke nogen sammenhæng mellem om R-formen og S-formen altid drejer højre til venstre. R og S-formen, det er bare en måde, vi navngiver på. Den her drejning, det er en observeret ting, vi gør os. Nå, hvis vi lige tager et regneeksempel, så kan vi sige, gut, vi tager en vandig opløsning af D-glukose. Det er smart, det er vand, for det er jo ikke i sig selv kiralt. Så det vil sige, det er kun D-glukosen, vi måler på. Det kører vi igennem en 5 cm kuvette. Og det giver en drejning af lyset på 13,2 grader. Vi bruger en bølgelængde på 5,89 nanometer. Så det vil sige, at vi observerer altså en drejning til højre på 13,2 grader, når vi gør det her. Den specifikke drejningskonstant har vi også fået givet for D-glukose. Den kan man slå op. Den er, kan I se, har slået op ved 25 grader Celsius og 589 nanometer, hvilket er godt, for det er den bølgelængde af lys, vi har målt ved. Så hvis vi vil finde koncentrationen, så skriver vi bare om i vores formel her. Alfa divideret med drejningskonstanten, med længden af kuvetten, så vi indsætter. Og så kan vi regne ud, at koncentrationen af D-glukose nede i den her opløsning, den må altså være 0,5 gram per milliliter. Så det er jo rigtig fint. Der er lige en sidste ting, og det er, at jeg sagde jo, at R og S-formerne for et bestemt molekyle, de vil dreje lyset
i hver sin retning lige stærkt. Det betyder selvfølgelig også, at hvis man nu har et molekyl, der er kiralt, men man har en opløsning, hvor der er præcis 50-50% R-form og S-form, så vil de ikke dreje lyset. Og det skyldes dybest set bare, at hvis R-form drejer en retning, og S-form drejer den anden retning, så hvis man har 50-50%, så vil de ligesom opveje hinanden. Så netto vil man ikke kunne se nogen drejning, på trods af, at man arbejder med kirale molekyler. Hvis man har sådan en blanding med præcis 50-50%, så kalder man den for racemisk. Og dybest set kan man sige, hvis man nu ikke har en sådan perfekt racemisk blanding med 50-50%, men lad os bare sige en blanding med 60% R-form og 40% S-form, så vil de, man kan sige 40% S-form, selvfølgelig opveje 40% af R-formen, men det resterer jo stadigvæk så 20% R-form, og de vil jo så selvfølgelig dreje lyset, så lidt som jeg har prøvet at tegne her, hvis man forestiller sig den blå R-form af de 60% her, så drejer den lidt, så går de 40 ligesom tilbage og canceler noget, og så vil der være ligesom et lille overskud her, så den vil kun dreje med 20% styrke. Yes, det var hvad der var at sige om optisk aktivitet. Næste video i rækken vil man kunne se her, og der er videoer og opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.com.